Ja, jeg vil så her i den her synopsis fortælle om lidt, jamen hvorfor Trump han vandt valget i USA her i 2016. Ja, og det er jo egentlig også det, min overordnede problemformulering er, og jeg vil egentlig gerne undersøge den her, jamen hvorfor han vandt, også selvom det hele peger i en anden retning, nemlig mod Hillary Clinton. Jeg vil også undersøge, om der hvad forskellen er, og hvad vælgerne mener om de to partier, og hvorfor det lige var, at det blev Trump frem for Hillary Clinton. Øhm, og jeg vil egentlig også gerne undersøge, hvorfor han kunne genvinde nogle af de stater, som ellers er klassisk demokratiske. Derfor har jeg lavet 3 underspørgsmål på 3 taksonomiske niveauer, nemlig et redegørende, et undersøgende og et diskuterende. I et redegørende spørgsmål hedder, lav en redegørelse for hvilke faktorer, som spiller ind for Donald Trumps kunne vinde det amerikanske valg. Find ud af forskellen, og det næste spørgsmål hedder, find ud af forskellen på Clintons og Trumps holdninger. Og 3. Diskutere årsagen til, han kunne vinde valget. Men som sagt, så lignede det ellers hele igennem, så vandt Trump valget, selvom det lignede hele vejen igennem, at det var Clinton, der stod til sejren. Hun fik dog også flest stemmer, men Trump fik flest af de her valgmænd, som var nødvendige. Som I kan se i bilag, så var der hele 46 millioner fattige i USA, og det svarer til godt 5% af befolkningen. Det skyldes en stor outsourcing til USA, eller fra USA til for eksempel lande som Indien og Kina. Derfor så er der mange ellers job, der var der i forvejen, jamen de er simpelthen gået ud, og derfor er der kommet flere fattige i USA. Det er også en af grundene til, at der er mange, der vil stemme på Trump, fordi han går for et meget nationalistisk samfund i stedet for et globaliseret samfund, og han vil egentlig gerne have fokus på USA. Så var der sådan nogle stater som Pennsylvania, Michigan og Wisconsin og Iowa, som ellers er klassisk demokratiske stater, jamen dem fik Trump simpelthen også samlet sammen. Og det er også fordi, alle lande har haft en kæmpe industri, og det gør med det her, at de har måske fået outsourcet mange job, og derfor har de mange fattige, og det var typisk de lidt fattige, der stemte på Donald Trump. Så var der også, der var flere årsager, der var for eksempel en sag mod FBI, som de kørte, og det var også det med, at han kørte en utrolig stærk kampagne, det var den mest personlige valgkamp. Og det var også det her med, at han var en meget stærk karakter, han var kendt i forvejen, det var simpelthen en gratis eksponering for ham at få det her, og derfor så valgte han også, fordi at han havde et godt forspring fra starten. Han brød også mange regler, han spillede ikke helt efter reglerne altid, altså han fakede med mange tal, og der er faktisk lavet undersøgelser med helt op til 70% af det han sagde, det var simpelthen løgn, og det kan man så snakke om det her postfaktuelle samfund. Også han havde nogle meget højt motiverede vælgere, altså de gav den virkelig gas, og meget patospræget retorik, altså han gav den gas, og det gik lige hjertet på den amerikanske nationalfølelse, og fordi USA er jo kendt for at være et meget patriotisk land. Han havde nogle mærkesager, nogle meget populistiske mærkesager, det vil sige mærkesager, som virkelig rørte sig ud i samfundet, og det her det var ting som immigration og frihandel, det var den her globalisering, nationalisme, altså at vi skal holde os meget til os egen, vi skal skabe job i USA, vi skal ikke få bare amerikanske virksomheder til at gå ud. Og så var der også det her med, at immigration, der kom for meget immigration, igen kan vi perspektere det til globalisering versus nationalismisk. Og så er det også den her med, at der var en gammel konservativ republikansk dominans, og den ville han gerne have brudt igennem også. Og derfor så var der nogle af de her stærke populistiske emner, og ja, at han simpelthen havde en meget stærk karakter, der gjorde, at han vandt, og så samtidig med at der var mange fattige i USA, hvis vi kan opsummere på det. Yes. Hvis vi går videre med de her mærkesager, jamen så kan vi også se, at for eksempel, at når vi snakker om immigration, så ser hele 66% af Trumps vælgere, det som er problemer, kun 17 af Hillarys gør det. Og det er nogle af de her forskelle, der er. Det samme med terrorisme, det ser 36 som en stort problem, og 66, altså det vil sige, at de har nogle af de her ting her, som man også appellerer til, som er meget for vigtigt. En anden ting, det var det her Make America Great Again. Han havde meget fokus på Amerika og Amerikas vækst, ikke så meget globalisering og samarbejde udad til.
udover Rusland snakker han meget om, jamen, så ville han meget gerne gøre Amerika god igen, eller USA god igen. Og det kunne man også aflæse, at hele 81% af de adspurgte, som stemte på Trump, mente simpelthen, at levestandarden var blevet dårligere. Hvor samtidig med, at 59% af Clintons supporter faktisk synes, den var blevet bedre. Og det er jo også noget med, jamen det var lidt de fattige mod de rige, folkene mod eliten. Det var det her med, det kunne være en meget elitær stat i USA, og det var det, han gerne ville komme op med. Han ville gerne have det ned på et niveau, hvor blev bedre. Og det er altså en helt markant forskel, der er her, og det er måske værd at tage med ja. Og så var det her immigrationsspørgsmål, som fyldte rigtig meget. Han snakkede blandt andet om den her mur til Mexico, build that wall, som han sagde. Og det var noget, vi også ser sådan her fra et vestligt synspunkt som en utrolig dårlig idé, fordi vi har erfaringer med for eksempel Berlinermuren osv., at det simpelthen ikke er gået godt. Og det synes jeg også hele 64% er en dårlig idé. Ja. Yes. Og hvis vi skulle diskutere lidt årsagen til, jamen, hvorfor var det, han vandt valget? Jamen, jeg tror på, at han lå ikke til at vinde. Han var underdog. Derfor skulle han virkelig tage nogle chancer, hvor Clinton ligesom skulle holde den. Samtidig med, der manglede folk simpelthen forandringer. Folk ville have nogle alternativer til, jamen, den her elitære magtstyre, og nogle ideologier, og nogle masse, hvad kan man sige, embedsmænd, der styrte det. Han ville have en folkelig person, der kom ned på et niveau. Han virker lidt mere som et menneske modsat Clinton, hvis man kan sige det på den måde. Og han tager også det her afsæt i folk. Og ja, som sagt, han vil gerne væk fra den elitære tankegang, som jeg også har lavet en opgave om, at USA's øverste instanser, jamen de er meget elitære og så videre. Han vil også gerne støtte den store middelklasse, og i særdeleshed den hvide middelklasse, fordi det er dem, der stemmer på Trump. Det er dem, USA er bygget på. Hvis man kan sige det på den måde, det er dem, der har flest af. Og derfor så var det det. Vi kan også se generelt i Europa, og så særdeleshed i USA, jamen der er populistiske tendenser. Vi ser det i Danmark med DF, der stormer frem, og andre partier, der kommer frem, som er meget nationalistiske. Vi ser det selvfølgelig i USA, vi har også set det i Italien osv. Og det er nogle tendenser, fordi folk er generelt trætte af elitære styrestater, som gerne vil, og så er, at flygtningesituationer osv. presser folk, og de er utrolig gode til, jamen man kan næsten snakke om Trump, han er en folkeforfører. Han vil simpelthen trække så mange folk til. Og det er de her frustrerede vælgere, som mangler noget nyt, et alternativ, noget anderledes. Og så immigrationskriser, vi ser det i Danmark, vi ser det i hele Europa, vi ser det i USA. Der er nogen, der skal have det til at stoppe, og måske er der mange, der sidder og tænker det her, men ikke får det ud. Og når lige pludselig er en stor karismatisk leder, der kommer frem, jamen så kan det gøre noget ved det. Ligeledes så kan vi også drage nogle paralleller til krisen i 1920'erne til nutiden. At det her med, at historien altid skal gentage sig selv på en meget direkte måde, ligesom vi gjorde i 1920'erne. Og det er nemlig rigtig nemt for mennesker at blive forført, altså lidt som vi faktisk har set Hitler og så videre gjort. Dog skal man måske ikke helt sammenligne det med det, fordi Hitler havde nogle langt værre ideologi, men han havde nogle elementer, som Trump også har, som hvis vi ser det på et vestligt og et dansk synspunkt, er meget forfærdet. Og så var det en skrøbeligt demokrati, altså folk, der er få muligheder i Danmark eller i USA, det er enten det ene eller det andet, og derfor så er der mange, der måske kun kan være delvist enige med ham, men alligevel har fået den her stemme, fordi de valgte noget anderledes og var træt af egentlig globalisering. Så jeg kan ud fra den her synopse egentlig konkludere, at Trump har ramt noget i den amerikanske patriotisme, som har gjort, at han simpelthen formår at fange hele befolkningen. Han var klog til at vælge han var rigtig klog til at vælge folk på nogle populistiske mærkesager, altså han valgte dem simpelthen, altså han fik simpelthen stemmer på, at han tænkte det folk gerne ville høre.
hvor Hillary ikke måske helt formåede at appellere til amerikanerne på samme måde, men han havde måske en mere reel og en mere økonomisk korrekt tænkende tankegang, mere realistisk på nogle områder. Han valgte også ind på nogle af de her demokratiske stater, simpelthen fordi, at folk blev fattige, og han appellerede rigtig godt til de fattige, modsat måske Hillary, som ikke altid lige fik helt samme tag på dem. Og så samtidig ramte han også bare den amerikanske middelklasse og arbejderklasse. Han vil nemlig gerne forbedre den enkelte amerikaner, og han vil gerne med sin karismatiske personlighed formå at trække en masse vælgere til sig, og det kan man virkelig sige, han gjorde helt indtil det sidste. Og så var også det her med, at han kom fra baghånd og simpelthen gav den maksgas. Desuden kan vi konkludere, at der er en generel tendens til, at Vesten gerne vil have nogle alternativer til den klassiske magtfordeling, eller hvad kan man sige, magtelite, og som egentlig har og egentlig med nogen, der har en mere politisk dagsorden. Jeg tror dog ikke, at det er noget, der holder i lang tid, fordi folk indser, at det måske ikke altid er lige klogt at have nationalistiske, populistiske dagsordener, de måske ikke altid får gennemført det. Men det er det, folket vil have, og det er demokrati, og derfor må man respektere det, om man kan lide det eller ej.